Den video, du skal til at se nu, den omhandler de grundlæggende principper bag Lean Thinking, Lean Manufacturing, Lean Production, Lean Administration, Lean Service, Lean Healthcare. Principperne virker i alle områder. Det vi gerne vil have dig til med den her video, det er at observere, og det er at se. Se på de processer, der foregår, og finde forbedringer til dem. Det er det, vi i Lean kalder Kaizen. Det at lave mange små forbedringer hele tiden. Forbedringer til det bedre. Jeg inviterer derfor indenfor til en meget simpel proces omkring at lave kaffe. Det består af det samme som en normal arbejdsplads. Vi har en kunde, som bliver spillet af en ven, der kommer til kaffe. Der er en operatør, spillet af mig. Der er værktøj, det er en ske. Der er materialer, det er kaffen. Og vi har også produktionsudstyr, det er en kaffemaskine. Så kom med indenfor og observer. Det er Michael. Ja, hej Mikkel. Ja, det kan vi godt sige. 10 minutter er fint. Ja, vi ses. Hej. Thank you.
Kom ind! Hej Mikkel. Hej Mikkel. Velkommen til. Tak skal du have. Vil du have en kop kaffe? Nej tak. Jeg vil lige hellere have en cola. Det har jeg nok ikke. Jeg håber, I har nydt at se klippet her med en proces, hvor vi lavede kaffe. Og jeg håber og er ret sikker på, at I også har fundet en masse mulige forbedringer. Det er tit det, der sker, når man tillader sig at tage sig tid til at observere på en proces, ser man alle de små forbedringer, der kan laves. Og det er tit sådan, jeg vil altid, når vi kommer på arbejde, at så finder vi ikke tiden til at observere og finde alle forbedringerne. Tværtimod så bruger vi hele vores dag på at kæmpe med at komme omkring alle de problemer på bedste måde, men vi får ikke lavet nogen forbedringer. Men her havde I muligheden for at se på processen, observere og finde forbedringer. For at kunne observere på den rigtige måde og efterfølgende lave forbedringer, så har vi 7 forskellige former for spild. Dem vil vi nu gå igennem. En af de ting, I sikkert så, var unødvendige bevægelser, og det er den første spildtype. Hvor tit ledte jeg ikke efter noget, eller ikke fandt det lige der, hvor jeg forventede. Kaffefilterne, kaffen, det kunne vel lige så godt have stået lige ved siden af kaffemaskinen. Men jeg brugte tid på at lede efter dem, og det gav mig egentlig ingenting. Unødvendige bevægelser gør vores arbejde mere trættende og gør det længere. Kunden vil ikke betale for det, og vi gør det tit i dagligdagen også. Vi leder efter lommeregnere, blyanter, materialer, værktøj, og det er spild. En anden ting, som I nok observerede og sikkert også blev lidt irriteret over, var ventetiden på kaffen. Noget ventetid er værdiskabende, fordi det er noget, kunden faktisk betaler for eller forventer. Eksempelvis den tid, det tager at brygge kaffen. Men der er jo ingen, der siger, at man ikke kan lave noget imens. Alt for tit så er det sådan, at der bliver indkøbt store maskiner, og der tror man, at maskintid er lige med operatørtid. Man kan foretage sig mange ting imens, finde varer, klargøre næste, lave forebyggende vedligehold og mange ting. Her var der kun ventetid, og det er spild. Det næste vi så var unødvendig transport. Vi skal selvfølgelig flytte vores varer fra den ene proces til den anden, men vi kunne selvfølgelig også spørge os selv, om ikke vi kunne bringe tingene tættere sammen. Her i eksemplet, der transporterede jeg mig selv hen til vandet, og vandet tilbage til maskinen. Kunne vi måske flytte maskinen hen til vandet? Man kunne også prøve at automatisere sig ud af det, hvor jeg så på et transportbånd blev fragtet hen til vandet og derfra tilbage til maskinen. Men det er jo både en dyr løsning, og så løser den egentlig ikke problemet eller fjerner spildet. Den automatiserer spildet. Så det, det drejer sig om, det er at bringe processerne helt tæt sammen, så vi undgår transport, undgår spildet. Den næste spildtype er lager. Når vi siger lager, så er det ikke bare det færdigvarer- og råvarelager, vi har. Det er alle de steder, hvor vi vælger at placere noget, og i kortere eller længere tid lader det ligge, indtil det bliver taget op igen. Det er ikke noget, der bringer noget som helst værdi, og kunden vil ikke betale for det. Og man burde spørge sig selv, om vores kontorer og fabrikker er opbevaringssteder, eller om det er en arbejdsplads. Ja, vi har flere spildtyper. Der er fejl, brok, skrot, kassationer, omarbejde. Der er nok ikke mange, der kunne være i tvivl om, at alle disse ting er spild.
Alligevel så er det noget, der foregår mere eller mindre hele tiden, og der egentlig bliver gjort ret lidt ved. Her i videoen, der så vi flere eksempler på det. Eksempelvis så spildte jeg kaffe under produktionen. Jeg talte forkert, eller blev i hvert fald usikker på det, så jeg blev nødt til at tage noget kaffe og hælde tilbage igen. Jeg blev nødt til at lave omarbejde. Det er selvfølgelig spild. Næste spildtype er uhensigtsmæssige processer. Det er de processer, som vi foretager i det daglige, og sådan har vi altid gjort dem. Det er blevet en vane, men de indeholder sikkert meget spild. Eksempelvis her i videoen, hvor jeg bruger en teske til at dosere med. Hvor sikker er den? Hvor godt doserer jeg kaffen fra gang til gang, og er det den samme styrke, kaffen har? Jeg spilder også med den, så egentlig er det en uhensigtsmæssig proces, og det er spild. Så er vi nået til den sidste spildtype, overproduktion, og det er også den værste type af spild. Overproduktion er, når vi producerer noget, uden at være sikker på, om kunden egentlig vil have det eller efterspørge det. Og grunden til, at det er den værste type af spild, det er, at udover at vi har brugt ressourcer på og materialer på at producere noget, som vi ikke ved, at vi kommer af med, jamen så bliver vi jo nødt til at opbevare det, nu vi ikke kan komme af med det lige med det samme. Og opbevaring, det er lager, og det er spild. Og når vi skal have det på lageret og forhåbentlig ud igen, så giver det ekstra håndteringer og transport, og det var jo også spild. Så derfor er overproduktion en af de værste typer af spild. Her i eksemplet, der viste det sig jo, at al min produktion var overproduktion. For jeg glemte en vigtig ting. Jeg glemte, inden jeg startede en produktion, at høre, hvad min kunde ville have. Hej Michael, og velkommen til. Han ville ikke have kaffe. Vil han kop, så kaffe? Det hele viste sig at være spild. Nej tak, jeg vil egentlig hellere have en cola. Og derfor endte jeg op med at måtte hælde al kaffen ud, og derfor var det overproduktion og ja, spild. Hej Mikkel. Ja, det ville da være hyggeligt. 10 minutter. Hvad kunne du tænke dig? Kaffe? Det er fint. Vi ses. Hej. Kom ind! Hej Mikkel. Hej Mia. Velkommen. Tak for det. Du skulle have kaffe? Ja tak. Nu har I set, hvad vi mener med lean og små forbedringer, eller det vi kalder kaizen. Små forbedringer med store gevinster. Vi har lavet en masse små forbedringer, men nogen der er optimeret på hele processen. Vi ændrede følgende. Jeg spurgte, hvad kunden ønskede. Kaffe? Det er fint. Vi ses. Hej.
Jeg har sat kaffemaskinen tættere på vasken. Jeg satte filtrene tættere på maskinen. Jeg satte kaffen tættere på maskinen. Jeg fandt et rigtigt værktøj, en måleske. Og endelig så producerede jeg kun til 2 personer. Desuden brugte jeg ventetiden på at lave fornuftige ting. Jeg fyldte kaffedåsen op med kaffe, så jeg ikke ville løbe tør senere. Og jeg fik også vasket op imens. Så alt sammen simple forbedringer, men det vigtigste af det hele, det er, at min kunde var glad, og han fik det, han spurgte efter. Jeg fik det lavet hurtigere. Jeg reducerede antallet af procestrin. Jeg reducerede de ledetider, som jeg brugte på at finde varer. Jeg reducerede kassationer. Og alt i alt, så gjorde jeg arbejdet meget lettere for mig selv. Og det er lige præcis det, det hele handler om. Så det var vores kaffe kaizen, og jeg udfordrer nu jer til at tage ud på jeres egen arbejdsplads og observere, finde spild og gennemføre forbedringer.